Godt det der, Ronny. Og jorden er bummen er giftig, bummen er giftig. Ronny, han kan det der. Flot, Ronny, det gik stærkt. Godt liv. Jeg tager lige den bare og leger. Ja. Du leger bare, de er der. Kom så, Rebecca. Og så. Godt, Rebecca. Go. Og hun tager den svære vej. Og hun blærer sig. Ikke røre, de er giftige. Jeg har puttet gift på. Og Thor der. Og yeah. Og ind over plastik der, Simone. Godt, Simone. Super.